uden at slippe sted med det. Men husk, I må ikke gøre det her derhjemme. Men husk, I må ikke gøre det her derhjemme. For der kan ske ting, som I ikke har lyst til. Skal vi gøre det her hele vejen? Ja. Okay. Ja, det skal ikke filme. Hej alle sammen. Mig og min, filmmand. Vi er på vej ned Kameramand. Vi er på vej ned i den lokale købmand. For at se om vi kan snakke lidt. Vi har ikke fået noget at spise i flere dage. Ikke noget at drikke. Ikke nogen hotters. Altså hotdogger. Vi har ikke fået noget. Så nu skal vi ned og se om vi kan tage noget fra den lokale. See you. Hvem er her? Giv mig min mobil. Okay. Det er lidt bedre at sidde og filme. Nu filmer jeg lige på den. Fuck, overvej lige altid, der er pant der. Hey nu, ikke? Og så vender sådan, og så bare løb. Jeg er bare sådan, ja. Hey! Det gør dig, der siger sådan. Okay, fuck lige, go. Go! Løb! Gør igen. Jeg ikke vide, der er et kamera. Du ved sgu ikke, hvad laver vi for en film? Det er over det hele. Bare vent til de næste episoder. Der kan det være, at vi laver noget med noget mad. Smag G. Skæg. Det er ikke film mere. Dude. Det er nu for helvede. Jeg er sådan, han bare sådan, bare her. Ej, det er simpelthen nok. Hold op! Høj! Du slås! Helt roligt! Fucking nok, mig. Ikke mere, for helvede. Dyr, kom. Pas på den her bil. Kom nu, du. Tager du ikke?